lander snart på ISS. Modtaget. Vi lander på ISS, beder om tilladelse. Det er modtaget. Det er for i orden. Den kan du klippe ud. Fordi det der, det skifter scene. Det der, det mister pris til. Så den her ryger. Den her ryger lidt. Godt. Hej. Så er der frugt. Kæmper til. Hej. Hej. Så, jeg stiller lige frugten her. Ja, det er okay. Fint der. Så tager jeg lige med. Mand, jeg vil have en banan. Jeg kan godt lide kylling. Hvad med dig? Skal du have noget? Jeg vil godt have en af dem. Okay. Ja, så lad os spise. Nam, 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 nam. Den her banan, den smager godt nok godt. Det er længe siden, jeg har smagt så god kylling. Mand, det her æble smager edderhuggen også godt.